tænder det første bål på det tidspunkt, hvor jeg siger, tænd bålet. Er I klar? Er du også klar ved skriveren? Okay. Tænd bålet. Brandforsøget her, gennemført af Dansk Brandteknisk Institut, skal vi nøje følge gennem dette program. Forsøget vil se på den påståede brandmodstandsevne hos de to helt dominerende isoleringsprodukter i Danmark, Rockwool og Glasuld. Vi skal også se på resultaterne i denne rapport, som Rockwool og Glasuld har kendt til i 17 år. Rapporten påviser, at der udvikles ekstremt giftige dampe, når mineraluld varmes op til over 200 grader. Blåsyredampe er yderst giftig. Blåsyredampe anvendes ved henrettelse af mennesker i USA. Samtidig har det længe været kendt, at mineraluld mistænkes for at være kræftfremkaldende for mennesker. Alligevel er det lykkedes for Rockwool og Glasuld at holde mindre sundhedsfarlige alternative isoleringsmaterialer ude af markedet. Hvordan det er lykkedes, skal vi se på i dette program. De to store mineraluldsproducenter, Glasuld og Rockwool, dominerer næsten hele det danske marked for isoleringsmaterialer. Rockwool og Glasuld besidder en markedsandel på op mod 90%. Deres dominans er så stor, at kun få danskere kender til egentlige alternativer til mineraluldsprodukterne fra Rockwool og Glasuld. Danske bygningsarbejdere har i praksis kun de to produkter at vælge imellem. Jeg hoster lidt, men det er værst om morgenen. Og det er meget generelt for os isoleringsarbejdere, har jeg fået at vide af en arbejdsmediciner, at vi er udsatte for kronisk bronkitis på længere sigt. Jeg har meget slim om morgenen, men jeg har altså også været isoleringsarbejder i mange år efterhånden. Byggefagenes Samvirke i København har ført gentagne kampagner mod de eksisterende mineralulsprodukter. Vi har jo som bygningsarbejdere kæmpet mod asbesten, som blev forbudt i Danmark i midten af 80'erne. Og siden har vi også forsøgt at kæmpe mod mineralulden, som vi jo mistænker for at være lige så skadelig som asbesten. Men det er jo også det, at vi hver dag på byggepladserne arbejder med et materiale, som krasser, klør, som når du ved, du står op om morgenen og skal hen på byggepladsen og isolere med mineralulsprodukter, så ved du, du får en arbejdsdag, der er hæslig. Mineraluld blev i slutningen af 80'erne placeret på den internationale kræftliste i gruppen af muligvis kræftfremkaldende stoffer. Mineraluldsindustrien i Europa har reageret ved at igangsætte omfattende kræftundersøgelser af de 20.000 arbejdere, der de sidste 20 år har arbejdet på europæiske mineraluldsfabrikker. De foreløbige resultater af undersøgelsen har dog næppe været, som mineralulddsindustrien har ønsket sig. De her 20.000 mennesker har man så fulgt frem til begyndelsen af 90'erne. Og så har man så set på, hvor mange kræfttilfælde skulle man forvente at finde i en gruppe personer, som har den størrelse, som er født i de år. Og så altså, vi finder, at med hensyn til lungekræft, er der en 30-50% øget risiko i forhold til, hvad man skulle forvente. Altså, mennesker, der arbejder på mineraluldsfabrikker, har en 30-50% forøget risiko for lungekræft i forhold til befolkningen som helhed. Ja, lige præcis. Da mineraluld blev optaget på den internationale kræftliste, gav det anledning til langvarige forhandlinger her i Arbejdstilsynet. Normalt bliver alle stoffer på kræftlisten underlagt det såkaldte farlighedsbegreb, som betyder, at man så vidt som muligt
skal erstatte de sundhedsfarlige stoffer med mindre farlige stoffer. Men mineraluld blev som det eneste stof på den danske kræftliste undtaget for farlighedsbegrebet. Det skete til fortrydelse for bygningsarbejderne i byggefagenes samvirke. Farlighedsbegrebet for mineralolieprodukter burde jo allerede i 88 have været indført, dengang man varslede det på kræftlisten. Havde man gjort det, så havde vi også i dag haft brugbare alternativer, fordi farlighedsbegrebet siger jo lige præcis, at man skal bruge alternativer der, hvor det er teknisk og økonomisk muligt. Og det betyder jo også et incitament til at finde de der alternativer. Men hvorfor blev mineralulden som det eneste stof på kræftlisten undtaget fra farlighedsbegrebet? Hvordan undgik mineraluldsindustrien kravet om at udvikle mindre farlige stoffer? Ser vi på de 10 år gamle referater fra de langvarige møder i Arbejdstilsynet, kan vi se, at der dengang pludselig tilføjes en helt ny passus i bekendtgørelsen. Isoleringsmaterialer indeholdende mineralfibre er ikke omfattet af farlighedsbegrebet. Det var underdirektør Mogens Falk fra Dansk Arbejdsgiverforening, der ved en ihærdig indsats fik denne særlige undtagelse for mineraluld forhandlet igennem. Efter forhandlingerne udtalte Mogens Falk til bladet Arbejdsgiveren. DA har været stærkt medvirkende til, at mineraluld er taget ud af bekendtgørelsen om farlige stoffer. Mogens Falk ønsker i dag ikke at udtale sig om de daværende forhandlinger. Han har siden forladt Dansk Arbejdsgiverforening til fordel for en stilling som vicepræsident i Rockwool International. Murer Jørgen Bentzen måtte i 1997 indskrænke sit arbejdsfelt til det dårligere betalte arbejde med at lægge fliser, hvor han ikke risikerer at komme i direkte kontakt med mineraluld. Den sidste sommer, der startede jeg på murarbejde i juli måned, og allerede efter 3 dage, der begyndte jeg at få, allerede dagen efter, men 3 dage var det allerede alvorligt. Jeg fik sådan nogle knopper hele vejen på min underarm. Både underuge, men også hele vejen. Og der kom sådan ligesom en lille bagbeligelse, som man kunne sige, der var en lille smule betændelse. Jørgen Bentzens hudeksem blev i maj 1998 anerkendt som en arbejdsskade, og han fik udbetalt erstatning for de påførte men. Arbejdsskadestyrelsen skrev: Der er ved anerkendelsen lagt vægt på, at de har været udsat for Rockwool. Undtagelsen fra farlighedsbegrebet betyder, at bygningsarbejdere i stedet må værne sig mod de sundhedsfarlige mineraluldsfibre. I mange tilfælde er det nødvendigt at beskytte sig med heldragt og friskluftsværn. Undtagelsen betyder også, at bygningsarbejderne ikke kan nægte at arbejde med mineraluld. Omvendt er det langt fra altid, at bygningsarbejderne bruger de foreskrevne værnemidler. Der er mange situationer, hvor du måske ikke skal ulde ret meget, hvor du skal bare, hvis man er ude og lave et eller andet ude i et parcelhus, der skal lige ulde sådan en væg, ikke? Så gider du altså ikke gå ned og tage fastlåsværn og alt det der halløj på, fordi så kan du ikke tjene penge på det. Og det er mere, hvis du skal gå med den hele dag, ikke? Så tror jeg nok, alle de er interesseret i at pakke sig lidt ind i det. Man kan også godt mærke, nu har jeg gået ude, nu har jeg ikke uldet op meget, vel? Man kan godt mærke, at det stikker i fingrene, ikke? Og på armene, sådan nogle steder som her, ikke? Så kan du altså godt mærke, at det stikker. Men hvis det er 30 grader udenfor, så er det ikke sjovt at gå en hel dag med kædedragt på og flaskeluftsværn og der sker, ikke? Arbejdsminister Ove Hygum har trods adskillige henvendelser ikke ønsket at svare på, om mineraluld, som det eneste stof på den danske kræftliste, fortsat skal undtages fra farlighedsbegrebet.
Når bygningsarbejderne i Danmark har været nødt til at acceptere mineralulden, skyldes det, at mineraluld fremhæves som brandsikker isolering. Det danske bygningsreglement fremhæver gang på gang mineraluld som isoleringsmaterialet, der skal anvendes af hensyn til brandsikkerheden. For at afprøve mineraluldens faktiske brandmodstandsevne, har vi i samarbejde med Dansk Brandteknisk Institut iværksat et brandforsøg, hvor vi under kontrollerede former afbrænder 3 helt identiske træhuse. Den eneste forskel på husene er isoleringen. Vi vil vende tilbage til brandforsøget senere i programmet. Kritikere af mineraluld peger ofte på papiruld som et arbejdsmiljøvenligt alternativ. Her er vi i den tyske by Berga, hvor man har investeret 50 millioner D-mark i en splinterny fabrik, der producerer bats af papiruld. Genbrugspapir omdannes til papirfibre, som forstærkes med jutefiber. Es gibt auch für Zellulose-Dämmstoffe eine Zukunft. Allein dadurch, dass der Dämmstoffmarkt ganz gewaltig wachsen wird. Man spricht in Deutschland von einer Verdopplung des Dämmstoffmarktes von zurzeit ca. 30 Millionen Kubikmeter auf 60 Millionen Kubikmeter. Und das ökologische Bewusstsein in Deutschland wächst ganz gewaltig, sodass also auch die Naturdämmstoffe insgesamt. Isoleringsmaterialer af papiruld vinder frem i vores nabolande. I Tyskland har papiruld en markedsandel på 2-3%. I Sverige er den på over 5%. Mens papirulden i USA, hvor teknikken først blev udviklet, har 15% af markedet. I Danmark er der kun én producent af papiruld. Firmaet Miljøisolering i Hillerød. Her på fabrikken omdannes de gamle aviser til løs papiruld, som skal pumpes ind i bygningskonstruktionerne som isoleringsmateriale. Selvom papirulden udgør mindre end 1% af det danske marked for isoleringsmaterialer, har mineraluldsindustrien i Danmark brugt mange kræfter på at holde papirulden ude af det danske marked. Helt konkret er vi blevet meget direkte angrebet af Rockwool, som via deres advokat har fået sendt breve til os cirka 2 gange månedligt i et års tid, siden april 97, hvor man har anmodet os forsøgt at pålægge os at trække alt vores informationsmateriale tilbage, destruere det, sende breve til alle, der nogensinde skulle have modtaget det informationsmateriale, for at dementere indholdet af det. Rockwools sagsanlæg mod miljøisolering endte med et retsforlig. Miljøisolering fik lov til, med enkelte ændringer, fortsat at sende informationsmaterialet ud. Et af de største problemer for papirulden er, at det er klassificeret som et brandbart materiale, i modsætning til glasuld og Rockwool, der er klassificeret som ubrandbare. Vi har foretaget et simpelt forsøg, hvor vi i 20 sekunder retter en ca. 800 grader varm flamme mod de 3 isoleringsprodukter. Forsøget viser, at papirulden ikke påvirkes i samme grad som eksempelvis glasuld, der smelter væk ved de høje temperaturer. Årsagen er, at papirulden er tilsat det brandhæmmende stof borax. Der
Folketinget i 1997 ville bevilge 40 millioner kroner til udvikling af alternative isoleringsmaterialer, blev det mødt med kraftig modstand fra mineralulsindustrien. Mineralulsindustriens brancheråd sender dette brev til Folketingets Miljø- og Planlægningsudvalg. Det er ikke normalt, at mineralulsindustriens brancheråd udtaler sig så direkte om konkurrenter. Men vi mener, man skal passe på ikke at lade sig forføre af besnærende budskaber om økologisk bæredygtighed, hvis der ikke er dokumentation for påstandene. Samtidig fremsender den konservative Hans Engel en række kritiske spørgsmål, der anfægter støtten til de alternative isoleringsmaterialer. Vi har flere gange spurgt Hans Engel om baggrunden for de kritiske spørgsmål, men han har ikke ønsket at udtale sig. Måske fordi det konservative folketingsmedlem også har en anden kasket. Han sidder i bestyrelsen for Rockwool International. I henvendelsen til Folketinget vedlægger mineralulsindustriens brancheråd tryksagen. Myter og facts om papiruld og mineraluld, og et tilsyneladende videnskabeligt memorandum, der retter en voldsom kritik mod papiruld og andre alternativer til mineralulden. Der kan imidlertid stilles et stort spørgsmålstegn ved videnskabeligheden af det materiale, som mineralulsindustrien sender frem til Folketinget. Energikonsulent Kurt Stockbæk var i 16 år frem til 1993 ansat i Rockwool-koncernen. Det, som mineraluldsbranchen så gør, for eksempel i deres henvendelse til Folketingets planlægningsudvalg, det er jo, at de fokuserer på de negative ting og de uafklarede ting ved de alternative isoleringsmaterialer. Og derfor er det efter min mening en regulær skræmmekampagne, som muligvis bevidst er lagt an på, at politikerne de har ikke så meget tid til at læse på det, og slet ikke tid til at dykke ned i alle de rapporter, som der er henvist til i materialet. De læser det, der står i henvendelsen, og fester formentlig i en eller anden udstrækning lid til, at det er fyldestgørende, hvad det ikke er efter min mening. Vi har set nærmere på det materiale, som mineralulsindustriens brancheråd har sendt til Folketingets Miljø- og Planlægningsudvalg. Her står blandt andet: Træstøv, cellulose, er WHO's kræftforskningsinstitut placeret i gruppe 1 som kræftfremkaldende for mennesker. Det er rigtigt, at træstøv står på den internationale kræftliste. Men papiruld består ikke af træstøv. Det består af cellulosefibre. Og det er en stor forskel, siger Ole Jørgensen, der i mange år har arbejdet med arbejdsmiljø og støvproblemer. Jeg mener ikke, man kan parallelisere og sammenligne, træstøv og papirfibre, for det er i virkeligheden to vidt forskellige produkter. På samme måde som mælk og ost er to vidt forskellige produkter. Den eneste relation, der er mellem mælk og ost, det er sådan set koen. Man fremstiller papir ud fra træ ved en lang og indviklet kemisk proces, hvor man udluder de fibre, der findes i træet. Og når man først er kommet så langt, så har man også fået fjernet en lang række af de organiske forbindelser, der findes i træet. Så en sammenligning mellem træstøv og papiruld, den kan man ikke foretage? Nej, absolut ikke. Hvad synes du om, at det bliver gjort her? Ja, hvis jeg skal være pæn og høflig, så vil jeg sige, at jeg vil ikke skrive en rapport på den måde der. Der er jo udladt meget væsentlige oplysninger. Videre i materialet fra mineralulsindustriens brancheråd står der: Papiruld spalter sig i lungerne på samme måde som asbest. Og tyske forskere har påvist, at papirfibre er lige så bestandige i lungerne som asbestfibre. De tyske forskere, der henvises til, er den internationalt anerkendte toksikolog Hartwig Muhle fra Fraunhofer-instituttet i Hannover. Han udførte i 1995 forsøg med at sprøjte koncentrerede papiruldsfibre direkte ind i lungerne på forsøgsrotter. Ja, det kan man schlecht messen. We found out that indeed these cellulose fibers have the potential to accumulate in the lungs, means there is no splitting
dissolving of those fibers, and under these experimental conditions, it could stay there. The mineral wool industry in Denmark compares cellulose fibers with asbestos fibers. Yeah, they can do it only in regard to the what we call toxicokinetics, means how long stay the fiber in the lung and what happens with the fibers. This is in regard to the presence of fibers there. It is not in regard to the effects the fibers may have. So actually you can't tell now if there's a cancer risk with cellulose fibers? No, I think nobody knows. I materialet fra Mineraluldsindustriens brancheråd angriber man også isoleringsmaterialet perlitte, der i Danmark produceres i København. Perlitte er et mineralsk produkt, som ved opvarmning ekspanderer til et granulat, der anvendes som isoleringsmateriale. Om perlitte skriver Mineraluldsindustrien. Det er dokumenteret, at perlitte kan indeholde op til 3% frit kvarts, som er klassificeret som sandsynligvis kræftfremkaldende. Det er rigtigt, at frit kvarts kan findes på den internationale kræftliste. Men isoleringsproduktet fra Nordisk Perlitte indeholder ikke frit kvarts. Det slog Arbejdstilsynet fast allerede i 1989. Jeg synes, det er lidt ufine metoder, og jeg synes ikke, det er særlig smart, at en af de store firmaer, som prøver at optræde seriøst i offentligheden, at de optræder på den måde. Det burde ikke være nødvendigt. Mineraluldsindustriens overdrevne kritik af de alternative isoleringsmaterialer er påfaldende. Ikke mindst fordi en dansk undersøgelse i 1992 meget klart konkluderer, at de isoleringsarbejdere, der dagligt udsættes for mineraluld, har en markant lavere lungefunktion. Alle isoleringsarbejdere tænker vel på det på et eller andet tidspunkt, selvom vi i det daglige normalt skubber det væk. Men det er klart, når man så hører min kollega, der ryger væk, eller kender en, der lige har været oppe og får konstateret, at den er nedsat, jamen så kommer tanken jo igen, og det er også derfor, vi aktivt hos os kæmper for at få nogle bedre produkter, fordi vi ved, at det rammer os alle sammen på et tidspunkt. Trods flere henvendelser har hverken Rockwools direktør, Bent Mogensen, eller direktøren for Glasuld, Niels Christian Larsen, ønskede at medvirke i dette program. Bedre gik det ikke, da vi henvendte os til Mineraluldsindustriens brancheråd, der har til huse her i Industriens Hus. Brancherådet består udelukkende af Rockwool og Glasuld. Formandsposten går på skift mellem de to firmaers direktører, og de ville som sagt ikke medvirke. Brugt mineraluld kan ikke genanvendes. Derfor havner der tonsvis af gamle mineraluldsprodukter på lossepladsen, som her på Avedøre Holme. Civilingeniør Henning Risvig Henriksen underviste i en 10-årig periode de ingeniørstuderende på Danmarks Tekniske Universitet i arbejdsmiljø og økologisk bæredygtigt byggeri. Så kommer der en dag, hvor der er sket noget, måske med isoleringsmateriale, eller måske med hele huset, eller man er bare træt af huset, der skal ske noget, ja, så må man jo rive det ud. Og der har vi så problemet, at glasuld, rockwool, mineraluld ikke lader sig genanvende. Henning Risvig Henriksen var i 1996 med til at offentliggøre flere udgivelser, der rejste kritik af anvendelsen af mineraluld. I dag mener han, at mineraluldsindustrien samme år pressede ham væk som underviser på Danmarks Tekniske Universitet. Der oplevede jeg så, at jeg så blev ringet op fra Instituttet for Bærende Konstruktioner og Materialer, hvor man så fortalte mig, at man på instituttet var blevet ringet op fra Rockwool, og Rockwool havde besværet sig over, at der var en kontakt imellem instituttet
og så mig, og jeg fik så at vide, at instituttet har svært ved at lægge ryg til at klare, at mineralulsprodukter bliver kritiseret. Og så er målingen i gang. Siden denne opringning har Henning Risvig Henriksen ikke optrådt som gæstelærer på Danmarks Tekniske Universitet. Ingen på instituttet for bærende konstruktioner og materialer, hvor Risvig Henriksen underviste, ønsker at udtale sig i programmet. Men vi har fået en kort skriftlig redegørelse, der bekræfter, at Rockwool i en telefonsamtale har kritiseret Risvig Henriksen, og at undervisningen i økologisk bæredygtigt byggeri siden er blevet halveret. Men som lektor Kurt Kielsgaard Hansen fra DTU skriver, Henning Risvig Henriksen blev ikke holdt ude som gæsteforelæser efter pres fra industrien. Jeg mener, at instituttets angst for at på en eller anden måde at træde mineralulsindustrien, måske Rockwool over tæerne, har været med til en væsentlig faktor i, at jeg senere hen ikke blev inviteret som gæstelærer. På tekniske skoler overalt i Danmark undervises de unge byggefagselever derimod med gratis undervisningsmateriale fra Rockwool. I bogen Den lille lune kan eleverne læse, hvordan man bedst isolerer med firmaets produkter, og skolerne udleverer også Rockwools udgave af bygningsreglementet med indledende afsnit om firmaproduktets positive egenskaber. Der er jo 2 ting i det. Det første er, at vi er dybt afhængige af det, fordi vi ikke har ret mange penge på skolerne. Men på sigt, der kan jeg jo godt se, at det kan godt blive problematisk, fordi så er det jo sådan set firmaet, der kan komme til at bestemme, hvad for nogle produkter vi skal bruge. I dag kan vi konstatere, at mineralulsindustrien har placeret lobbyister i en række vigtige råd og nævn. Lobbyister med direkte forbindelse til enten Rockwool eller Glasuld. Mineralulsindustrien var også stærkt repræsenteret i den tekniske komité, der i 1997 anbefalede EU-kommissionen at frikende en helt ny slags mineraluld for kræftmistanke. Den tekniske komité og de undergrupper, der arbejder med udarbejdelsen af produktstandarder for isoleringsprodukter, der er der fra Danmark tilmeldt 20 repræsentanter, og der er de 14 fra mineralulsbranchen, og der er de 11 fra Rockwool-koncernen. Så det er altså en meget massiv engagement, de har. Den nye mineraluld har fibre, der på kortere tid opløser sig i lungerne. Derfor mener EU's eksperter, at kræftfaren er væk. Denne nye type Rockwool kan købes i Tyskland, men ikke i Danmark. Hvorfor den nye type Rockwool ikke kan købes herhjemme, ønsker Rockwool i dette program ikke at svare på, og det forbliver derfor en hemmelighed. Det er også lykkedes mineralulsindustrien i 17 år at holde på en anden hemmelighed. Tilbage i 1982 gennemførte toksikolog Janina Spielmann brandtekniske undersøgelser, der viste, at mineraluld udvikler både giftige blåsyredampe og isocyanatdampe, når det varmes op til over 200 grader. Blåsyredampe er yderst giftig. Blåsyredampe anvendes ved henrettelse af mennesker i USA og er meget akut giftige. Med hensyn til isocyanatholdige dampe, som vi kun kunne finde i meget små koncentrationer, der er de i høje koncentrationer meget giftige. De ødelægger lungevæv og kan forårsage blandt andet blindhed. I lavere koncentrationer vil man nok kunne forudse, at de kan fremkalde astma, og det vil virke stærkt irriterende på øjnene og åndedrætsorganer. Var det nogle oplysninger, som I videregav til mineralulsindustrien dengang?
Vi skrev en rapport, som indeholdt resultater, og rapporten blev blandt andet også fremsat til producenter af råkul og stenuld og glasuld i Danmark. Endvidere blev resultater præsenteret på et internationalt møde, hvor blandt andet repræsentanter for de to firmaer deltog. Vi vender tilbage til vores brandforsøg, der vil afsløre endnu en hemmelighed. Som sagt har vi under kontrollerede former sat ild til 3 helt ens træhuse. Den eneste forskel mellem de 3 huse er isoleringen. Det ene hus er isoleret med glasuld, det andet med papiruld og det tredje med rockwool. De 2 huse isoleret med mineraluld følger reglerne i det danske bygningsreglement. Men huset isoleret med papiruld er i praksis ulovligt konstrueret. Bygningsreglementet kræver nemlig, at huse isoleret med papiruld skal have tykkere vægge og loftbeklædninger. Men som sagt er husene helt ens konstrueret. Bygningsreglementets særlige krav til huse isoleret med papiruld er ikke fulgt. Et stykke tid inde i forsøget står det klart, at huset isoleret med glasuld er langt mere beskadiget end de 2 andre huse. Vi har bedt den svenske arbejdsmiljøforsker Gunnar Skarping på Universitetssygehuset i Lund om at analysere, om der stadigvæk udvikler sig farlige dampe, når man varmer en stump mineraluld op til over 200 grader. Ved hjælp af højt udviklet måleudstyr finder de svenske forskere, at der dannes de ekstremt giftige metylisocyanatdampe, når rockwool varmes flere hundrede grader op. Vi har ju även fått tillskickat till oss en mängder av olika typer av mineralull, för folk har ju blivit oroliga efter de här senaste fynden, vilket gör att vi säkerligen har analyserat en 30-40 olika typer av mineralull, och i allihopa så har vi då återfunnit efter uppvärmning metylisocyanat i luften, så att det här är alltså ett problem för hela branschen. Så det verkar som att all mineralull som används har samma typ av bindemedel, nämligen fenolformaldehyd med urea. Och vid uppvärmning av det så bildas alltså metylisocyanat. Och vad farlig är metylisocyanat? Ja, isocyanater som grupp tillhör de ämnen som har lägst gränsvärd tillåtna halter i arbetslivet. Just metylisocyanat vet man en hel del om, och det är utifrån en industriolycka som skedde i Indien i Bhopal, jag tror det var 1983, och då blev många sjuka. Den exponering som man får från nedbrytning av mineralull, och den vet vi ännu inte, utan det är först nu under våren vi har fått analysmetoder som gör det möjligt att studera förekomsten av dem i industrin. Men det finns stor anledning att titta efter. Disse opsigtsvækkende målinger har fået den store svenske Electrolux-koncern til at reagere. Electrolux har meddelt, at den helt ville holde op med at anvende mineralulsprodukter med de farlige bindemidler i sine ovne. Med anledning av att det kom forskarrapporter om att metylisocyanat kunde utvecklas från bindemedlen i den typen av isolering vi hade, så tog vi ett beslut helt enkelt att stoppa alla utleveranser från samtliga fabriker som använder den här typen av bindemedel, vilket visar sig vara ett 10-tal fabriker. Så från den dagen så tog vi beslutet att inte leverera ut några produkter som hade det här problemet. Men ved mineraluldsindustrien, at der udvikles disse farlige stoffer, når man varmer mineralull op? Mineralullindustrin har vetat allt vi vet, har vi berättat för industrin fortlöpande.
Start slukning. Start slukning. Efter slukningen står det klart, og rockvulden og papirulden har klaret de 18 minutters kraftige brandpåvirkning langt bedre end glasulden, der ganske enkelt er smeltet væk. Omvendt klarer det ifølge bygningsreglementet ulovligt konstruerede hus isoleret med papiruld sig overraskende godt. Man kan se, at isoleringen har siddet på plads på væggene, indtil de begyndte at slukke. For nogle af felterne er lys. Det vil sige, at der har ikke været flammepåvirkning. Men andre de er helt mørke, og der er isoleringen altså faldet ud. Hvad er grunden til, at glashushuset bliver mere beskadiget end de 2 andre huse? Det er der ingen tvivl om, at det er fordi glashulden smelter ned. Det fremgår jo af rapporten, at vi efter noget, der ligner 8 minutter, har temperaturer inde i brandrummet på små 1200 grader, og på det tidspunkt, der vil glashulden være smeltet ned, og derfor vil glashulden jo naturligvis ikke på nogen måde bidrage til, skal vi sige, at sikre, at branden ikke når ud til den ydre beklædning. Et resultat, der kan undre, da det danske bygningsreglement entydigt peger på mineraluld, herunder glasuld, som det isoleringsmateriale, man skal vælge af hensyn til brandsikkerheden. Dette program rejser en række spørgsmål, som kun kan besvares af mineraluldsindustrien i Danmark. Hvorfor oplyser glasuld ikke, at deres isoleringsmateriale smelter ved brandpåvirkning? Hvorfor sender Rockwool ikke den nye, kræftfrekvente Rockwool ud på det danske marked, når danske bygningsarbejdere klager over betydelige lungegener? Og hvorfor har mineraluldsindustrien i over 17 år tilbageholdt oplysninger om, at der udvikles giftige dampe, når mineraluld varmes op? Som sagt ønsker ingen repræsentanter for mineraluldsindustrien at deltage i dette program. Bygge- og Boligstyrelsen har derimod meddelt os, at den kommende udgave af bygningsreglementet ikke mere vil indeholde de brandtekniske eksempler, hvor mineralulden nævnes som det anvendte isoleringsmateriale.